Det her, det er en plastikpose. Og i den kommer vi alle jeres mobiltelefoner. Ej, det smelt op. Oh my god. Hvad fanden snakker om? Det må man sgu da ikke. Præcis, det kan du bare ikke gøre. Det er sgu da brug på menneskerettighederne. Nej, det er min koloni, og det er mine regler. Aflever. Tak. Det er der ikke. Det er børnemishandling. Nej, I får mobilen tilbage igen efter kolonien, ikke? Alt. Tak. Ja, tak. Yes, hit. Tak. Men er det ikke også ulovligt at tage vores mobiler? Ej, jeg har fået jeres forældres underskrifter. Det er mig, der bestemmer. Altså, mobilerne bliver her på fastlandet hele ugen. Så får vi min igen bagefter, ikke? Ja, jeg synes faktisk, det er en god idé. Jeg er alligevel alt forhængig af dem. Ja. Det kan I bare høre. Nu skal I høre her. Det er mig, der er leder af kolonien i år, og jeg har arrangeret det hele. Mit navn det er Stig, og jeg bor faktisk på øen derovre, som vi skal over på om et øjeblik. Så jeg har også set, hvor lidt de har lavet på andre års kolonier, og jeg kan love jer for, at det bliver anderledes i år. Altså, det er jo en feriekoloni, ikke? Vi skal stadig hygge os. Ja, vi skal hygge os. Og arbejde for føden. Og ingenting at være bange for, vel? Hvad var det? Stig, der var... Hvad var det der? Nå? Det der? Der sort dæk, der var sådan en kæmpe lysglimt. Det var kæmpe stort. Vi alle sammen så det, der var jo noget. Ja, det er nok jeres hjerner, ikke, som lyser op, fordi den skal undvære mobiltelefoner. Og kom nu, ombord med os. Afsted. Op til de andre. Afsted med os. Allee, allee. Hey. Det er dig, der er Carl, ikke? Jo, no. Ikke noget. Jeg er Victoria. Lad os aske. Jeg hedder Milan. Carl. Ved du lige fik det siden, der er kaptajn og Stig på samme tid? Respekt, mand. Elis er lækker. Kolonien 13 minutter den vej, men vi går lige en tur rundt om hele øen. Og det er øens købmand. Og ham behøver vi jo heldigvis ikke at forstyrre. Stig! Hvad laver den der? Det er da grunden mærkeligt, hva'? Ja. Christ. Hallo, det der må I sgu da ikke. Ej, bare rolig. Vi havde ikke tænkt os at stjæle. Jeg ville betale, men der var bare ikke nogen anden. Hey, det stopper lige med det samme, det der. Hvad laver I? Bare købe nogle chips. Ja, men det skal vi ikke have. Tak. Hallo, Thomsen? Sådan. Sker der ikke noget. Nå, vi må videre. Skal alligevel ikke bruge købmanden til noget, vel? Kan jeg ikke bare få min chips? Please. Nej, altså hele den her uge, der går ud på, at vi skal være 100% selvforsynende med alt. Ja, altså du kan jo sagtens få mad, når du bare køber, køber og køber, ikke? Vi fanger selv det, vi skal spise. Det smager også meget, meget bedre. Jamen, så fortæl mig, hvor jeg kan fange en double cheeseburger med fritter og en stor jordbærshake. Det er kronen, der ligger her. Den er ejet af øens ældste familie. De har boet her siden 1700-tallet. Er det ikke rigtigt, Sille? Hvad glor I på? Skrid! Jamen, jeg fortæller bare lige om din familie, ikke? Hvad griner I af? Snotforkælet storbrugsbørn, der tror, I kan klare jer i naturen. Ej, slap dog lige af, mand. Slap dig selv af. I klarer ikke 10 minutter ude i virkeligheden. Okay, nu er det nok. Nu vil jeg lige have lov til at snakke med dine forældre. Ja, min mor død, og min far bor i Aalborg. Men hvis du tager færgen klokken 10... Du ved udmærket godt, hvad jeg mener. Jeg skal tale med dine plejeforældre, og det er lige nu. Det er du da velkommen til. Ja. De er jo på fastlandet. Men når de kommer tilbage, så skal jeg have en alvorlig samtale med dem. Lige med det samme. Idiot. Kom så.